Bro, hvad sker der? Du er kommet ud af form. I lige måde. Skal vi ikke gøre noget ved det? Jo, det bliver vi nødt til. Har du hørt, der er kommet hold ned i Underground Fitness? Er der? Ja, skal vi ikke finde ud af, hvad det er? Jo. Let's go. Undskyld, må jeg ikke spørge dig om noget? Jo, selvfølgelig. Hvad hedder du? Jeg hedder Thomas. Og hvem er du? Jeg arbejder hernede i Underground, og i dag kører vi noget high rocks træning. Og hvad kan man ellers træne hernede? Så kører vi også noget puls og styrke, noget core-træning og noget fit core. Så du vil mene, man kommer i form hernede? Helt bestemt. Det er det rette sted at komme i form. Er det sjovt? Det er meget sjovt. Fedt. I hørte manden. Christian, har vi ikke andre træninger hernede? Det kan du tro, Daniel. Vi har også Pilates. Skal vi møde vores instruktør? Kom med. Hey, hvad hedder du, og hvad laver I herinde? Hej, jeg hedder Sofia, og vi laver noget reformer herinde. Det er spændende. Hvilken stil har du? Jeg har meget fokus på power og puls. Det er fedt. Er det hårdt? Det er mega hårdt. Der er gang i den. Bliver man stærk af det? Mega. Vi hørte det, folkens. Kom ned i Underground og på vores Pilates.